Jeg står her med den fedeste Specialized mountain bike. Det er en Epic EVO. Det er med en 12-speed SLX fra Shimano. Og så har vi hydrauliske bremser, det er også Shimano's. Så har det dæmper på her, og det er en RockShox Deluxe kodet forgaffel, også fra RockShox, med forskellige niveauindstillinger her. Det kan jeg godt lide at se. Det der er lidt specielt ved den her mountainbike her, når det er en EVO, det er, at den har 120 mm vandring. Så jeg vil sige, hvis du kører XC, men du godt kan lide at tage de røde og de sorte spor, så er det sådan en her, du skal gå efter. Den kan du have det rigtig sjov med. Der får du value for money, som man siger. Hvis du vil se mere til den, eller du vil ind og lige at føle lidt på den, så finder den sted herinde ved Danibikes i Røde Kro. En vigtig detalje, du også lige kan se her, det er jo, at den har fjernbetjent dropperpost selvfølgelig også. Så fart på den her. Læg den i kog. I morgen står den ved din dør. Helt komplet samlet.